Man kan ikke kritisere den zionistiske besættelsesmagt, uden at man bliver beskyldt for at være antisemit. Antisemit betyder, at man har en fjendtlig indstilling over for jøder, af religiøse, politiske, sociale eller racistiske grunde. Og hvis man kigger nærmere i den danske ordbog, så relaterer det her begreb så til det at være antizionist. Antizionist betyder, at man har en fjendtlig holdning eller indstilling over for den zionistiske besættelse, som er i Palæstina i dag. Men hvorfor sætter man en lighed imellem de her to ting? Den zionistiske besættelsesmagt har ikke altid været en realitet. Det har den godt nok været i 75 år. Men hele grundlaget for dens eksistens var netop påskuddet om, at den skulle være en beskytter for de jøder, som var blevet forfulgt her i Europa. Og selvom man i Europa forfulgte jøderne, ja, så var man alligevel med til at støtte det her zionistiske projekt om, at jøderne skulle have deres egen stat. Men det skulle så vise sig ikke bare at være en stat, som skulle beskytte jøderne. For jøderne i det her projekt var egentlig bare